du har for det første tillykke med så stor en film. Tak skal du have. Hvorfor valgte du lige præcis den her film, og ikke bare fordi jeg, ikke bare fordi jeg Hollywood valgte dig? Det var den her film, der valgte mig. Skal vi ikke bare sige det sådan? Skal vi ikke bare kalde en spade for en spade? Det er, fordi det er jo et fantastisk projekt at være en del af. Altså, jeg skulle arbejde med Ron Howard på et andet tidspunkt, og så blev det ikke til noget. Nu tilbyder man sådan en rolle her, så jeg sprang bare til lige med det samme, uden så meget som at tænke over det. Men hvad med sådan noget med religion og politik, som filmen jo handler om, og konspirationsteorier? Er det noget, du sådan, er interesseret dig? Jamen, det er det, men altså først og fremmest så er det en Hollywood blockbuster, det er en thriller, og den er meant to entertain, som man siger. Ikke? Så alle de store spørgsmål, de er... Altså, det er en thriller. Det er det. Og det er en fed thriller. Den er, jeg synes, den er 10 gange bedre end den forrige. Det synes jeg, den er. Jamen, hvad så med... Altså, nu er du gået fra danske produktioner lige pludselig til... Ja, noget nær den største blockbuster, der hovedet er i år. Hvordan er forskellen mellem de to ting? Det største forskel er selvfølgelig alle økonomiske. Altså, der er mange, mange, mange flere penge til alt. Altså, det kan man også se på kvaliteten af filmen, ikke? At det, altså, den har jo kostet så sent så mange penge, som jeg ikke drømmer om. Hvad med Tom Hanks? Han er jo altså, den store rolle i filmen. Hvordan har du det med ham? Ja, han er helt fantastisk fyr. Hvordan var det at arbejde med ham? Jeg var super, super oplevelse. Altså, jeg har jo set ham med... Jeg har jo set Manny Big, ikke? Det er, vi kender ham jo, ikke? Det er jo ham, vi kender. Fra tv og fra fjernsyn eller fra film, ikke? Det var en stor oplevelse. Jonas, du er inden for os i Engle Dæmoner. Hvad er der specielt ved den her genre? Jamen altså, for det første, så er det jo en rigtig god bog. Altså, så, og så jeg er jo Indiana Jones-fan. Altså, der er jo lidt af det, en lille smule. Det er jo en moderne Indiana Jones, kan man sige. En moderne Indiana Jones uden så meget action måske, men ja, bare mere sådan... Til hvad jeg normalt kan lide. Der er simpelthen for lidt. Hvad med konspirationsteorier og sådan noget? Det er jo meget inden for det. Det synes jeg også er meget spændende. Noget særligt, du sådan går op i? Har du din egen teori eller noget? Jeg tror, der sker rigtig meget, vi ikke ved noget om, altså. Noget, du godt kunne tænke dig at vide noget om, så måske? UFO'er kunne jeg godt tænke mig at vide noget om. Nu må du have sagt vel. Det var slet. Jeg elsker jo historien, og synes jeg er helt fantastisk. Jeg har læst Da Vinci, men da jeg så filmen, der blev jeg lidt skuffet, må jeg sige. Men selve historien i det er jo genial. Og det samme med Enligning og Dæmoner, og den kommer jeg kun halvvejs igennem bogen. Jeg synes ikke, det var så godt skrevet, men jeg glæder mig utrolig meget til at se filmen her. Også fordi der er danske skuespillere med, så jeg er så stolt af at være dansker, når der er danskere, der kan nå så langt. Det synes jeg er så fedt. Julie, du kender sig Enligning og Dæmoner. Hvad er det noget, du sådan rigtig meget går op i sådan nogle film her? Jeg er helt vildt, og jeg har læst bogen, og jeg er så, så fed. Og jeg glæder mig rigtig meget til at se den. Altså. Fik du også set den første film så også? Ja. Hvad synes du om den? Jamen, den var fed. Jeg forstod ikke helt alle de hook. Altså, man må også tage den for, hvad den er. Og en film bliver meget, meget sjældent lige så god, som bogen har været, når man har læst den først. Men jeg synes, de kan leve op til et eller andet. Jeg elsker det der storslået, og jeg glæder mig helt vildt meget til at se den. Jeg tror, den er rigtig, rigtig fed. For det første synes jeg jo, at bogen er bedre end Da Vinci-mysteriet. Så jeg synes jo egentlig, at selve forlægget fra filmen er rigtig godt. Og jeg synes også, den berører et emne, som er ret interessant. Det skal vi ikke komme ind på her. Det bliver en meget lang snak. Men hele det der med, hvor meget kirken betyder i moderne tid osv. Nu foregår en del af den i Rom, og hele Italien er jo også styret af hele den katolske kirke osv. Og det er jo, der er mange ting i det, som jeg er dybt fascineret af og meget uenig med dem i. Altså for eksempel det der med, at kvinderollen er et nul. Nu er der rigtig mange kvinder, der elsker mig lige nu. Men det der med, at jeg synes virkelig, det er et stort problem, at kirken har så meget magt, som den har. Jamen, den første film var jo rigtig, rigtig god, så nu håber jeg også, at anden film er. Fordi jeg startede med at læse den første bog, og da jeg så hørte, der kom en film, så gad jeg jo ikke at læse den mere. Men jeg ville egentlig også gerne have læst den her bog, men det gad jeg selvfølgelig ikke, når der kom en film. Nu er det jo sådan en meget højpolitisk og religiøs og konspirationsteorifilm. Er det noget, som du går meget op i? Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg går slet ikke op i religion. Jeg tror jo ikke hverken på Gud og Jesus eller noget som helst, faktisk. Jo, Jesus, men ellers så giver det betyder ikke en skid for mig. Jeg synes, det er en rigtig god film. Først var, så det håber jeg også, den her.
Hvad med konspirationsteorier og sådan noget? Er det også noget, du går sådan rigtig meget op i? Det er super spændende. Jeg ved ikke, om det er sådan noget, jeg bruger til daglig. Andet end, jeg kan godt være... Du havde sådan meget godt smil på, lige da du sagde det. Og det er det, man ikke kan lade være med. Man kan ikke lade være med at tænke det der... Altså, en god konspiration er jo netop en teori, hvor man virkelig tænker... Fuck, mand. Jeg tror på det. Altså, jeg kan godt se, det er sindssygt, men et eller andet sted, så kan man være så fascineret af tanken, at man godt kan ligge søvnløs om natten, og det synes jeg var rigtig, rigtig spændende. Hvad med konspirationsteorier? Har du sådan nogen? Ja, altså jeg synes, det er spændende. Altså det får jo en til at tænke. Selvfølgelig gør det det. Og jeg kan godt lide, at når man går ud af biografen, at man så stadigvæk tænker over filmen. Det synes jeg er super fedt. Hvad så med, nu er det jo en kæmpe stor Hollywood-film, og Thure Lindhardt er med, og Nicolai Lie Kaas er også med os. Hvad synes du om sådan noget? Jamen, det er da super fedt. Det er da fedt, når der er nogle danskere, der gør sig ud i udlandet, og de hele taget bare, når nogle mennesker har succes, så er det jo bare helt fantastisk, og det må man jo sige, de har det jo så flot af dem. Skide godt. Jeg har lige filmet med Nicolai, og eller, det gjorde vi i efteråret. Og det var således, at Nicolai skulle... vi måtte skubbe vores film, fordi Engle og Dæmoner blev skubbet. Fordi han jo skulle lave den første, det stod i hans kontrakt. Så jeg var også sådan et lille stykke tid, var jeg sådan lidt sur på hele England. Det er mig på Ron Howard, vil jeg så sige. På Ron Howard og Tom Hanks. Men jeg synes, det var også lidt irriterende, at jeg skulle ligesom skubbe min film, bare fordi at der var noget strejke i Hollywood, som Ron Howard ønskede, og ligesom på en eller anden måde ikke rigtig ville abstrahere fra, og så måtte vi skubbe vores film på grund af det. Så nu er jeg rigtig glad for at skulle se filmen her i aften. Og jeg ved jo, at Nicolai har fortalt mig rigtig meget godt om det. Så må vi jo altid bare håbe, at det bliver en fantastisk aften. Det tror jeg også, det gør. Nicolai, for det første, tillykke med filmen. Ja, tak. Og hvordan har det været at skulle lave så stor en film? Det er et stort spørgsmål. Det har været fantastisk. Der har været mange altså helt utrolige fantastiske ting og oplevelser. At filme i Rom var fantastisk, og bo i Los Angeles og filme der var fantastisk. Man får en masse gode venner. Man mærker, hvad jeg synes er vigtigt, at det lyder så dansk at sige, men jeg elsker, at det er trygt at arbejde, fordi så får man lyst til at lave nogle fede ting. Det betyder meget for mig, og det var fedt, at bortset fra det altså astronomisk stort i forhold til danske forhold, så er der en dejlig stemning blandt folk, og folk har det godt sammen, og man glæder sig til at komme arbejde, og man taler sammen, som man gør her på et filmhold. Så det betyder rigtig meget for mig. Hvad med Ron Howard og Tom Hanks? Hvordan var de at arbejde med? Mega røvhuller. Kæmpe røvhuller begge to. Hej. Tom var, altså der var en, der sagde på et tidspunkt, this guy, he couldn't be nicer. Og det er fuldstændig rigtigt. Altså der, vi snakker om en mand, der simpelthen er så generøs og så god til at være om sig, for han ved godt hans position osv. osv. Og derfor så gør han også umage, og det gør han altid. Og han er skide hyggelig at snakke med, og jamen, det er en fornøjelse. Hvad med, nu filmen jo meget højpolitisk og religiøs og konspirationsteori, hvordan har du det med sådan noget? Altså, de vil gerne gøre det lidt kontroversielt. Jeg ved ikke, hvor kontroversielt den i virkeligheden er, for jeg synes virkelig, den svarer ret godt for sig selv. Altså, det den dækker over, og det den vil, det synes jeg bliver forløst på den fedeste måde. Og det er jo trøjt utroligt, jeg sagde også til Ron forleden, det er utroligt at lave en film, som altså, alligevel leger med nogle ting, og sætter nogle ting på spidsen. At det lykkes rent faktisk at sige dem højt, og så runde begge dele af, så man ikke gør nogen sure. Og der, i Rom var det, selvom filmen meget ønskede, at der var en masse polemik og en masse problemer, så var der ikke nogen store kontroverser over det. Hvad med konspirationsteorier? Er det nogen, du har selv? Ja, det har man vel alle sammen. Der er nogen, man tror på, og nogen, man ikke tror på, ikke? Altså, JFK, den har altid luret i mit hoved, tror jeg. Den har du luret selv, tror du? Ja. UFO'er? Nej, den har jeg ikke rigtig. Men man har altid et billede af, hvad der skete der, og hvad der skete der, og hvad der skete der. Men jeg tror, de færreste passer.
det må jeg sgu sige. Vi kommer fra filmnet.dk. Finland? Filmnet. Okay, Finland.dk. Finland.dk, first on site.